Jeg tror, at EU blev dannet, fordi at man på et tidspunkt ønskede et stærkere og tættere samarbejde mellem nogle af de store nationer i Europa. Efter 2. verdenskrig var der stor arbejdsløshed. USA opfordrede de europæiske lande til at arbejde sammen, og i 1950 foreslog den franske udenrigsminister, at arvefølgende Tyskland og Frankrig skulle opbygge et fælles marked for stål og kulindustri. 4 år efter slog Belgien, Luxembourg, Italien og Holland sig sammen med Tyskland og Frankrig, og de dannede den europæiske stål- og kulunion. Hvor tror du, at EU blev dannet? Og hvad ved du egentlig om EU? Er der 7 eller 1? Det kan jeg ikke huske, der kom flere. 27 medlemslande, og så er der jo alle de der kigger på. Er det ikke det, jeg siger? Der er 27 faste. Ja, så er der 3, der siger om optagelse. Ja. Og vi kan jo huske, at medlem i 1973. Ja, EU er også en union. Ja, det er en Det er i Europa. Jeg ved, at det var få lande, der startede sammen, og senere er det så blevet langt flere lande, der er med i. Da Danmark er med i EU, og det er blevet meget attraktivt at være medlem af EU, for det giver nogle fordele rent økonomisk og tilskudsmæssigt. Men man kan ikke selv bestemme, om man er med i EU. Det kræver, at man lever op til nogle krav, som står i nogle forskellige traktater, som EU har lavet. Jeg ved, at EU er større nationer og mindre nationer. Jeg ved, at nogle af de store nationer, det er Storbritannien, Frankrig og Tyskland. Specielt Tyskland er en stor nation. Danmark er også med i EU. Vi har ikke euro. Vi får temmelig meget tilskud fra EU, blandt andet til landbrug. Jeg ved, at der er en del af de østeuropæiske lande, som ønsker at blive optaget i EU, og de i øjeblikket er i gang med en proces, om de kan det i løbet af et år. Vi skal jo være sammen. Synes du, at EU er nødvendigt i dag? Ja, selvfølgelig er det, fordi på den verdensside, som vi har lige nu, der er man nødt til at være flere og få noget igennem. Så må vi være en form for enighed. Som vi er nødt til at hjælpe hinanden. Vi er nødt til at tage et fællesskab. Og det skal jeg ikke. Det er bare, at man kan heller ikke trække ud af en finanskrise, hvis man er enig. Og jeg synes, EU er nødvendigt. Jeg tror, EU er uundgåeligt. At hvis man skal have et stærkere samarbejde i Europa, så tror jeg, at man er nødt til at arbejde forholdsvis tæt sammen. Jeg ved ikke, om alt hvad EU gør, er nødvendigt. Jeg tror også, man kommer til at få en magtkamp om, hvem der skal sørge for hvad. Og jeg kan være bange for, at de større og stærkere økonomiske nationer, de kommer til at få mere magt end de mindre stærke økonomiske nationer. Synes du, det er godt, at vi ikke har euro i Danmark? Jeg vil sige både og. Fordi på den ene side, så er det meget fedt at have sin egen valuta. Så det er også lidt specielt, men det kunne også være meget fedt at have euro. Hvis du ikke hele tiden skulle veksle til euro. Jamen, så kan man så på den anden side sige, at vi bliver ikke trukket med ned nu, hvor kursen for euro, den var styrstykker. Så ja, det er sådan, der er sådan både pros and cons. Ja. At vi ikke har euro i Danmark, synes jeg faktisk er godt. Men det er ud fra min egen sådan lidt firkantede verden om, at jeg synes også, det er godt nok, at man skiller sig en lille bitte smule ud, og man ikke bliver en del af det store fællesskab, så man glemmer, hvad man egentlig er. Så selvom jeg tror, at vi på sigt får euro, så tror jeg, det er meget godt, at vi har bevaret kronen stadig. Altså, jeg er faktisk skide ligeglad, for at være ærlig. For mig gør det ikke noget. Jeg synes, det er godt, at vi skal dele af vores nationalitet. Hvorfor? Fordi det er en del af vores nationalitet, siger jeg til. Okay, det vil sige, at du siger, at penge har noget med nationalitet at gøre. Ja, det er nationalfølelse. Så det vil sige, at når du går ned og køber en medicin nede i Rema, så når du ligger den der 10'er på disken, så kan du bare mærke den der nationalfølelse, eller hvad? Ja. Du må komme med noget mere, mand. Ja, det synes vi er virkelig sandt. Vi prøver at tale dig selv. Det synes vi. Kom. Jamen, ja,
tror, du skal vide. Ja, så tror jeg, det er godt at få øjeblik. Fordi... Men så skal du da ikke sidde og sige, at du gerne vil beholde den danske krone. Fordi det er jo nationalfølelse. Jeg siger bare, det var det godt her i år 2012. Men i 2013, der er ikke noget, der er nationalfølelse, eller hvad? Nej. Kæft, hvor er det sjovt, det der.